Macht nichts. Nein, jetzt noch nicht. Wo ist der Deutsch? Hier ist das Auto von ihm. Können wir das denn her? Altså, når vi har set dig der 2 gange, hvordan starter I ud den vej? Eller om vi snakker på den? Nej, der er ved at være. Så det her løb, som vi har set meget frem til over på øen. Vi tager lige de praktiske detaljer som småtterier til børneløbet, og så når det er sat i gang, så tager vi lige og løber ruten igennem på 8 km, halv og hele maraton. Hvordan kommer man rundt? Der er styr på sagerne. Vi har i hvert fald gjort vores til at komme ind. Lige. Så løber I rundt her. Hernede er der blevet lavet en lille ændring for at få distancen til at passe. Så nede ved den her Maltoften, der kommer lige ind og løber den her restløb. Og når I så kommer 5. gang... Flyt jer! Og den 5. gang, man løber, der skal man huske at foran det blå. Det betyder, at når maratonfolket de kommer herned, Kommer hvidt bånd hernede i stuen til tal. Lige rundt om hjørnet. Andi Lauf! Og det er det sidste. Husk det hvide bånd lige rundt om hjørnet til maraton. Cool. Das ist toll. Og som I kan se her, så finder man blandt præmierne Danmarks bedste syltetøj fra Øhavet. So viel zum Kind. Oh, der første Preis. Og den her med spølling. Der war besser als dein Vater. Okay. It is 72, so perhaps. Yeah, I don't know.
Kom. Klar. 41-25. Hey, bravo. En stor hånd. Vinder af maratonløbet på Strynø 2011 kom Gladmål. Kinder, wir sind runter. Weg. Så har Michael planer om at løbe et maratonløb i morgen. Ej! Det var da ikke rigtig klogt. På førstepladsen i tiden 3 timer, 25 minutter og 43 sekunder, Frederik Lassen fra SB Atletik. Og han får også verdens bedste cykeltøj. Til lige får han en fotobog med titlen 5943 og en flaske gyldne dråber fra Mettes Most. Dann die erste Frau.